Velkommen til en politisk debat i anledning af Folketingsvalget 2015. Politik handler om, hvordan man gerne vil indrette samfundet, hvordan man synes, at verden skal se ud, og ikke mindst om, hvilke værktøjer man vil bruge for at nå derhen. Jeg har to kandidater i studiet, og jeg forventer, at de har taget deres allerskarpeste argumenter med for at overbevise jer seere om, at de skal have lige nøjagtigt din stemme. Velkommen til Morten Løkkegaard fra Venstre, og til Søren Søndergaard, som stiller op for Enhedslisten. Velkommen. I har begge to siddet i EU-parlamentet, og derfor så skal dagens debat handle om EU. Det er et emne, som traditionelt set fylder meget, meget lidt i en dansk folketingsvalgkamp. På trods af den størrelse, den indflydelse, som EU egentlig har på dansk politik og danske borgeres hverdag. Det vil vi råde bod på i løbet af de næste 24 minutter, og nu går det løs. Det første, vi skal tale om, det er et emne, som ligger dig meget på sinde, Morten Løkkegaard, nemlig EU, sikkerhed, grænsen mod øst, Rusland, Putin. Hvorfor er det her emne så vigtigt? Jamen, det ser vi jo i øjeblikket, at det er på toppen af agendaen blandt EU's ledere, altså de europæiske statsledere, og dermed også for alle os andre, fordi at det, vi har iagttaget de sidste år fra Rusland og specielt fra Putins side, er jo en aggression, vi aldrig havde regnet med. Vi er jo i en situation nu, hvor vi slet ikke regnede med, at vi ville være, dengang muren faldt. Og pludselig skal vi altså til at tage helt anderledes stilling til, dels med vores forsvarspolitik, vores strategier for den slags internt i hver medlemsland, men også i virkeligheden, hvad Europa, samlet set Vesteuropa, resten af EU skal stille op med Putin og hans aggressioner. Vi så det jo med Krim, som han snuppede, uden at vi rigtig gjorde noget ved det, og nu er han så ved at prøve at erobre det østlige Ukraine. Og det kan man jo ikke bare stiltigende sætte sig ned og vente på, sker. Så derfor så er der sker en masse redefinering af tingene i øjeblikket, og der man tænker afsindig meget på, hvad man skal stille op. Hvis jeg skal pege på en bestemt ting, som optager mig lidt, og som også optager udenrigsministeren rigtig meget i øjeblikket, så er det jo propagandakrigen, hvis man vil kalde det. Putin er jo en moderne diktator i den forstand. Han har forstået at lade som om, man er demokrati, og så spiller han jo op alle de dirty tricks bag ved linjerne. Han sørger for at have hele horder af folk siddende og manipulere på nettet, for eksempel, og via blogs og via hele det der univers. Han har sat sig på alle de statslige tv-kanaler og sidder benhårdt på medierne i Rusland. På den måde så sørger han jo for, jeg havde nær sagt på Goebbels manér, at manipulere den russiske befolkning, men også de befolkninger, der er rundt omkring i staterne omkring Rusland. Og det betyder så, at vi har en kæmpe stor udfordring, fordi hvis alle i de der lande, som grænser lige op til EU, som også har store russiske minoritetsbefolkninger, hvis de pludselig køber ind på hele den der propaganda, som jo er stærkt, stærkt misvisende, hvis det kan man jo få vidst om ved at kigge på det, jamen så bliver vi nødt til at have noget at stå imod med. Og hvad er så det? Er det modpropaganda? Nej, det er det jo ikke, for vi hylder nogle andre principper. Vi har jo en fri presse, og det vil sige, at vi skal slå igen med de midler, som vi nu kan gøre brug af, nemlig ordentlig journalistik. Og det er man på fælles europæisk plan ved at undersøge, hvordan man gør. Godt. Søren, er du enig i, at det her er så stor en trussel med aggressioner fra Putin? Jeg er enig i, at den måde, Putin opfører sig på, er fuldstændig uacceptabel. Spørgsmålet er, hvad der skal være svaret på det. Og spørgsmålet er, hvad det har med EU at gøre. Fordi da vi lavede Lissabon-traktaten om, ja, jeg gjorde det ikke, men I gjorde det, uden at spørge befolkningen i øvrigt, da I lavede den om, der var noget af det, som blev opprioriteret, det var jo lige præcis, at der skulle være en forsvarspolitisk eller militærpolitisk dimension i EU-samarbejdet. Jeg ved ikke, hvorfor, altså der er jo NATO for dem, der ønsker at være medlem af det. Man skulle tro, at det, der ville være nok, det var, at EU var rigt og velfungerende og demokratisk, og på den måde var en tiltrækningsplaster for alle andre. Problemet er bare, at nu satser man meget på den militære dimension. Det er det, man vil have, man laver rapporter, og jeg ved jo, Jens Rode, som du kender fra Venstre, han kom jo også til at sige på et Venstrelandsmøde for nogle år siden, at det, der blev diskuteret i EU, det var netop at få en militærpolitisk dimension. Og jeg er meget bange for, at det, man gør, det er, at man bruger denne her situation til at give EU en militærpolitisk dimension, og det er jeg lodret imod. Jeg synes ikke, EU skal have nogen militærpolitisk dimension. Er der nogen, der mener, der er brug for krudt og kugler, så kan de være i NATO. Det er deres valg, men EU skal ikke have det. Der er to ting, jeg hæfter mig ved det, Søren siger her, som jo på ingen måde er nyt i forhold til det. Jeg kender jo dine synspunkter på det her. Der er jo ikke tale om en militær dimension i den forstand. Vi snakker sikkerhedspolitik nu. Det er en stor palet af forskellige muligheder. Og nu brugte jeg med vilje det eksempel, at man sidder og prøver at finde ud af, hvordan skal man klare sig i informationskrigen. Og det er jo, det kan du jo godt kalde militært, hvis du vil. Det synes jeg nu ikke, det er specielt. Det er et spørgsmål om at finde ud af, hvordan man præger hjerter og hjerner i de dele af verden, vi taler om her. Og det synes jeg er et ædelt formål. Det synes jeg sagtens, EU kan
engagere sig i. Den anden ting, du snakker om, det er jo så, at altså, du genoplever den gamle spøgelse. Nu, du vil ikke bruge ordet, men det Gert Petersen, tror jeg, det var i gamle dage, der talte om den her, men vi skal ikke have et EU her. Og det vil du, tror jeg med vilje, at du ikke siger, for det ved du godt, det er ikke realistisk. Men det, som vi, så den militære dimension, hvis vi endelig skal snakke om den, det er jo den fredsbevarende dimension. Det er jo det, der gør, at vi har EU plantet på Balkan for øjeblikket for at skabe fred. Det kan Danmark så jo ikke være med til, fordi vi har vores forsvarsforbehold. Så det, den udmærkede indsats dernede kan vi så ikke være med til. Så jeg mener, de udmærkede ting, der ligger i det her, og som kunne tale for at have en militær dimension, det handler om at skabe fred. Og der mener jeg godt, at EU, der skal EU selvfølgelig have en rolle at spille. Altså, at politik er jo ikke, man kan jo ikke bare tage hele den sikkerhedspolitiske del, og så skære den af, hvis man er en politisk union. Selvfølgelig kan man ikke det. Derfor skal EU selvfølgelig definere, hvordan vi gør det. Men det bliver ikke, der bliver jo ikke talt om en EU her. Men det interessante er, hvorfor skal EU blandes i ordentlig journalistik? Jeg forstår det simpelthen ikke, Morten. Du har selv været journalist i Danmark. Altså, hvorfor kan man ikke lave ordentlig journalistik uden EU? Hvad skal EU have med det at gøre? Altså, jeg synes jo, det er fuldstændig oplagt, at der skal laves ordentlig journalistik. Det skal alle gøre. Jamen, hvordan? Hvordan? Ja, man kunne for eksempel, hvis man endelig vil blande sig i andre landes anlægner, så kunne man sige noget til Ungarn, som bestemt ikke laver ordentlig journalistik, ja. Eller til nogle af alle de lande, som er offensive over for journalisters rettigheder. Præcis. Der sker desværre meget lidt. Nej, det er jo derfor, jeg siger, det vi jo virkelig taler om nu, hvis vi skal være meget lavpraktiske, det er, at vi sørger for at sætte nogle mekanismer op, lave nogle strukturer, skabe nogle tv-stationer, nogle netværk af journalister, hvor vi er med til at uddanne russisk talende journalister i de her områder, sådan at de kan være med til at bibringe ordentlig journalistik, fordi der netop ikke er i de medlemsstater, at er ordentligt tilløb til det. Russerne har jo, sandheden er jo, jeg har jo rejst i Bulgarien og Rumænien for eksempel, russerne har jo købt sig ind på deres medier, så vi er ude noget meget mere subtilt, noget meget mere bag ved linjerne-agtigt, som vi er nødt til at forholde os til politisk også, fordi de lokale magthavere, der er, de er altså korrumperet, dem har russerne, om man så må sige, allieret sig med. Og der vil sige, vi er jo nødt til at arbejde med, at hvis vi fremme ordentlig journalistik, som vi kender den, så skal den altså oparbejdes, så skal den altså og man skal sige nurses i de områder der. Men jeg synes, det er et interessant synspunkt. Det er en oprustning fra EU's side. Er det så skidt en idé? Det er jo et interessant synspunkt, at magthaverne i Letland, Estland, Litauen osv., at de er korrumperet. Nej, jeg taler om Rumænien og Bulgarien. Jo, men det er jo kun en lille del af problemet, og ja, det er jo ikke der problemet. Ja, ja. Det er jo ikke der problemet i forhold til russisk intervention er størst. Ja. Altså, vi har jo set hele spørgsmålet om de baltiske lande, som har været det, der har været ført frem. Og du snakkede selv om det russiske mindretal. Altså, et af problemerne er, hvis man behandler folk ordentligt, hvis man lader være med at fortsætte de der uendelige nedskæringskrav, der kommer fra EU, som gør, at folk bliver arbejdsløse og fattige. Ja, 100, over 100 millioner lever på fattigdomsgrænsen eller under fattigdomsgrænsen i EU. Hvis man lader være med det, så ønsker folk selvfølgelig heller ikke at få en ændring. Ønsket om en ændring, og problemerne, de opstår ved den politik, som EU har ført over for sine egne befolkninger. Prøv at høre, hvis vi bare lige på slutten af, det med balterne, det er næsten nødt til at reagere på. Altså, balterne har selv, der findes ikke nogen, der mere end balterne ønsker, at EU er med ind over her. Det er bare nødt til at sige. De har selv valgt deres økonomiske politik. Men er de korrupte? Nej, balterne er ikke korrupte. Når jeg snakker om korruption, så snakker jeg primært om Rumænien og Bulgarien. Det var det eksempel, jeg brugte. Så drager Søren selvfølgelig balterne ind, og de er også en del af problemstillingen selvfølgelig. Det er bare ikke tale om korruption. Der er tale om, at man har stater, hvor der er måske op mod en tredjedel befolkning af russisktalende og har russiske aner. Så der er de nødt til at forholde sig til det på en lidt mere elegant måde. Og det kan man for eksempel gøre. De tigger og beder os om, også Danmark, den danske udenrigsminister, fra den regering, som Enhedslisten er med til at understøtte herhjemme. De arbejder aktivt på at sørge for at oprette medier og hjælpe til med journalistisk undervisning i de baltiske lande for dermed at stå imod. De vil selv have det. Jeg er fuldstændig enig i, at der er stor korruption i Bulgarien og Rumænien. Derfor synes jeg også, det er så tosset, at dit parti blandt andet, sammen med nogle andre, vil give de lande indflydelse på dansk retspolitik ved at afskaffe retsforbeholdet. Ja, det bliver det sidste ord om det her emne. Vi skal videre i teksten. Vi har flere emner på programmet, og det næste, det er noget, som du, jeg ved, ligger dig meget på scene, Søren Søndergaard. Og det er social dumping. Yes. Og det er også noget, som ligger vælgerne meget på scene. Der er en aktuel opgørelse i ugebrevet af 4, som viser, at det rent faktisk topper ikke social dumping alene, men beskæftigelse, arbejdsmarkedet herunder dagpenge og social dumping. Det topper faktisk prioriteringslisten blandt vælgerne. Hvad har det med EU at gøre? Jamen altså, det har jo med EU at gøre, forstået på den måde, at EU lægger nogle rammer for, hvad vi kan tillade os.
Altså der EU-domstolen har lagt nogle begrænsninger på, hvad vi kan tillade os, eller det bliver i hvert fald udlagt på den måde, at EU-domstolen vil lægge nogle begrænsninger på, hvad vi kan tillade os. Vi kan tage et meget konkret eksempel, som er tankevækkende. Vi får et firma, der hedder Ryanair, til København. De underbyder deres ansatte groft, udnytter fattigdommen i en del af Europa til at ansætte folk på fuldstændig latterlige vilkår. Så siger man fra dansk fagbevægelse, det vil vi ikke finde os i. Vi vil have, at der skal være nogle ordentlige overenskomster, for at vi vil acceptere, at det flyselskab flyver. Og det er jo klart, fordi hvis alle i Danmark fik løn som for Ryanair, så var der ingen, der havde råd til at flyve. Der var jo heller ikke nogen, der havde råd til et velfærdssamfund, fordi skatteindtægterne dramatisk ville falde. Så går man så til arbejdsretten for at få en godkendelse af, at man kan starte den konflikt, en fuldstændig lovlig konflikt. Nu har arbejdsretten behandlet den sag i 3 måneder, fordi man vil være helt sikker på, at der ikke et eller andet sted i EU-retten er noget, der gør, at man kan forbyde en sådan konflikt. Og det vil sige, at vi har EU direkte ind over vores mulighed. Ryanair skulle være stoppet fra dag 1. Fra dag 1. Det har EU forhindret, bare fordi de er til stede. Hvad har du at sige til det? Jamen, altså, lad os nu lige vente og se, hvad arbejdsretten kommer frem til, før vi begynder at gøre EU til det store monster. Ryanair flyver. EU-domstolen og EU-systemet er jo sat i verden for, at vi kan få et indre marked, som gør, at vi kan få den velstand, forudsætning for den velstand, vi har. Få skabt de arbejdspladser, som gør, at vi ikke har den store arbejdsløshed, som vi trods alt ikke har i Danmark. Så man kan sige, det der er humlen her, det er, at nu forsøger Søren Søndergaard at gøre en arbejdsretlig konflikt, som er fuldstændig legitim, og som nu må vi vente, hvad arbejdsretten siger til det, til et EU-problem, selvom EU overhovedet ikke har været inde over det endnu. Og det vil sige, det der er problemet her, det er jo, at man forsøger nu at bruge det i en valgkampssammenhæng til at gøre EU til et monster, på den måde sige til danske arbejdstagere, jamen det her, det er virkelig en EU-problem. Det er jo ikke EU, der er problemet her, det er Ryanair, der er problemet. Så man skulle måske til at koncentrere kræfterne om det, der er problemets kerne, nemlig at der er en virksomhed, som går lige til grænsen, og måske også over grænsen i forhold til at udnytte de regler, der er i en dansk model. Det kan vi godt blive enige om, ikke er godt nok, og der skal gøres noget ved det. Og vi har systemerne til at gøre noget ved det. Der, hvor den selvfølgelig skal prøves, det er, også i et EU-sammenhæng, det er, hvor meget går det her ind over en krænkelse af den her fri bevægelighed, som vi har for tjenesteydelser og varepenge og arbejdskraft. Det skal selvfølgelig prøves, og det skal EU selvfølgelig, og domstolen selvfølgelig forholde sig til. Det er derfor, vi har skabt systemet. Med kædeansvar, som et andet eksempel, kan vi bare indføre kædeansvar i Danmark? Altså, når man spørger regeringen, så siger de, ja, det skal være i henhold til EU-retten osv. Og så skal vi måske lige høre, hvad er kædeansvar? Kædeansvar, det er jo den simple, at når vi har en hovedentreprenør, der får en masse penge, så skal de garantere, at hvis de ansætter underentreprenører i stedet for at lave arbejde selv, så skal de underentreprenører også overholde overenskomster, svare skatten, og så videre. Og hvis ikke, når vi bygger metro eller supersygehus, så skal det gå ned igennem, og så skal de sørge for, at hovedentreprenøren kommer til at betale, hvis der sker overtrædelser længere. Men så er der ikke allerede faldet om i de sager der. Er de arbejdsgiver ikke allerede nu fået at vide, at den går ikke? Nej, det er nemlig stadigvæk et spørgsmål, det om vi generelt... De har jo fået at vide, det må de ikke. Det er stadigvæk et spørgsmål, om vi generelt kan lave et kædeansvar. Men det her er jo ikke de ene. Vi har jo en lang stribe af afgørelser fra EU-domstolen. Altså Laval-dommen, som forhindrede svenske bygningsarbejdere i at kæmpe for, at udenlandske kollegaer skulle have det samme som dem. Ryfordommen, Luxemburg-dommen. Der har været den ene domstolsafgørelse efter den anden, hvor EU-domstolen har prioriteret det indre marked over lønmodtagerne. Og jeg kan da godt forstå... Og det fører til social dumping. Ja, det er jo klart. Og jeg kan da godt forstå, at Morten som liberal prioriterer det indre marked højst. Jeg prioriterer som socialist, det er måske ikke så overraskende, lønmodtagernes interesser højst. Nej, jeg prioriterer selvfølgelig... Vil det ikke være en god idé at sørge for, at når staten skal... Det lyder meget forjættende og meget sympatisk alt sammen, det her med kædeansvar. Det er jo ikke så enkelt endda. Kædeansvar betyder jo, at man sætter arbejdsgiverens ret til at lede og fordele arbejdet ud af kraft i realiteten. Man sørger for at fordele ansvaret længere ned i en kæde, hvor folk selv skulle påtage sig ansvaret. Vi er jo nødt til at holde fast i nogle grundlæggende principper her. Vi kan jo ikke begynde at gøre nogen ansvarlig for noget, andre overhovedet ikke aner, hvad foregår. Så det har vi domstolene til at rette op på. Vi har et regelsystem, som er fuldstændig klart og i orden, og det vil sige, at kædeansvar, det er altså et indgreb over for den her arbejdsgivers ret til at lede og fordele arbejdet. Det er et grundlæggende princip, det kan vi selvfølgelig ikke bryde med. Vi har domstolene, og der er faldet afgørelse af de her sager. Desuden har kommunerne jo en mulighed for allerede i dag at sætte nogle betingelser op for, hvad de vil være med til i at lave klausuler på ting og den slags ting. Hvad foreslår du, at man sætter i stedet for et kædeansvar for at undgå situationer, hvor du har
typisk østeuropæiske arbejdere i Danmark, som går for betydeligt lavere løn. Eller tyske. Jeg synes, det er utroligt interessant det her, fordi hvad er det, vi snakker om? Vi snakker om, at vi har en hæderkronet dansk model. Den model, som alle slår på glasset og holder taler for. Den model indebærer, at den slags ting her bliver ordnet mellem arbejdsmarkedets parter. Og det vil man altså parat, det er man så parat til på alle mulige måder at ophæve. Jeg kan nok vide, hvad fagforeningerne siger til det. Det her handler om, det er, enten så bevarer vi en model, som betyder, at som vi har skaffet os masser af velstand og masser af arbejdspladser i snart sagt 100 år. Eller også så begynder vi at tænke nærmere over, er den model så meget under pres nu, at vi er nødt til at erstatte den med noget andet. Og jeg vil sige, hvis du spørger mig personligt, og det er nu taler ikke på min partis vegne, så vil jeg sige, at jeg synes på mange måder, at den model er så meget under pres, at man godt kan begynde at diskutere for eksempel en lovfastsat minimumsløn og den slags ting. Fordi det er klart, der er der et problem med østarbejder. Det er vi da også fuldstændig opmærksom på i Venstre. Men vi er bare nødt til at sige, at så længe alle på venstrefløjen, inklusive dine egne, Søren, står så meget fast på, at vi skal bevare den her, så må man være konsekvent over for det, og så sige, så må den model løse problemerne. Men Morten, der er jo ikke nogen, der tvinger arbejdsgiverne til at tage en bestemt ordre. Altså, hvis en arbejdsgiver vil have en ordre til at bygge et stort sygehus, altså, så er det jo vedkommendes eget fri valg. Og hvis vedkommende ikke vil sikre ordentlige vilkår for sine ansatte, eller omgår det, at vedkommende skal sikre ordentlige vilkår for sine ansatte ved at udlicitere under til nogle underentreprenører, hentet et eller andet sted via et eller andet skuffeselskab, så er det klart, så kan vedkommende lade være med at byde på arbejdet. Der er ingen, der tvinger arbejdsgiverne til at gøre det. Så kan vi måske også få ryddet ud blandt arbejdsgiverne. Der er alt for mange arbejdsgivere, som ikke fortjener at have skatteydernes penge i lommerne, fordi de misbruger dem ved og lave social dumping. Og til det har vi jo sådan den danske model. Det er jo det. Altså, jeg er jo ikke uenig med dig i den præmis, der hedder, at arbejdsgiveren skal opføre sig ordentligt. Det er der ikke nogen, der kan blive enige om. Det vi diskuterer nu, det er, hvordan man sørger for, at systemet kommer til at fungere, sådan så de her lønmodtagere får ordentlige vilkår. Der siger jeg bare, der tillader jeg mig at sige, vi har haft masser i årtier nu, haft masser af gevinst ved at have et åbent marked. Så er der også andre konsekvenser, og de arbejdsmarkedskonsekvenser skal vi gøre noget ved. Den model, vi har, den danske model, den er under pres. Hvis I er parat til at diskutere en anden model end den, så må vi tage den derfra. Godt. Det blev det sidste om det her, fordi vi skal nå et tredje emne, og det handler om TTIP, som står for Transatlantic Trade Investorship Partnership, så vidt jeg ved. Mundret. Ja, mundret er det bestemt ikke, men det er kort fortalt en frihandelsaftale mellem EU og USA, som der bliver forhandlet om i øjeblikket. Og ifølge tilhængerne af den her aftale, så vil den føre til millioner af jobs og vækst, som i de gode gamle dage før krisen satte ind i 2007-2008. Og det lyder rigtig forjættende, men Søren Søndergaard, du er ikke begejstret. Nej, altså for det første, så er selv tilhængerne allerede begyndt at trække lidt i land om, hvor mange millioner job det her det ville skabe. Altså det var noget, vi hørte i starten, og nu begynder nej, de jo... Nej, jeg er ikke begyndt at trække land. Nej, okay. Altså alle tilhængerne, undtagen Morten Lykkegaard, trækker i land og siger, ah, det kan godt være, vi lige kom til, den vil vi vist ikke holde for detektor, den der. Men derudover, så det, der er problemet, det er jo også, at der i denne her aftale, for eksempel er det, der hedder en investorbeskyttelsesklausul, som betyder, at investorer kan lægge sag an mod stater, hvis stater gennemfører miljøtiltag eller andre ting, som betyder, at deres forventede profit ikke bliver så høj, som de havde regnet med. Og forventede profit. Forventede profit. Og den slags aftaler eksisterer allerede. Derfor har Vattenfall i Tyskland, eller Vattenfall, der arbejder i Tyskland, det er jo svensk firma, har jo lagt sag an mod den tyske regering, fordi Tyskland udfaser atomkraften. Fordi deres penge, de kunne få ud af, at der blev bygget atomkraft, det bliver reduceret. Så kan man sige, jamen når vi allerede har det i forvejen, hvorfor så er det så et stort problem? Jo, fordi i dag, der er det relativt få aftaler. Men hvis TTIP kommer til at gælde, kommer det til at være den dominerende forhold. Og der kommer vi altså i den situation, at når vi sidder i Folketinget efter valget, og skal diskutere, om en eller anden miljøtiltag skal gennemføres, så kan der komme nogen og sige, ej, det skal I ikke gøre, for så risikerer I at skulle bunge nogle penge ud til en eller anden stor multinational koncern. Og dermed mener du, at det danske folkestyre bliver sat ud af selvfølgelig, det er endnu en underminering af det danske folkestyre til gavn for markedet. Godt. Du er tilhænger. Det skal jeg love dig, og jeg er meget, meget stærk tilhænger. Det her er faktisk det skridt, som kan føre den største reelle vækst, økonomiske vækst i Europa med sig siden 2. verdenskrig. Og derfor så kan jeg sige, men jeg kan næsten høre på Sørens udredning her, at der er meget teknik i det her. Det er svært at forstå for de fleste mennesker. Det kan i virkeligheden gøres meget enkelt.
Det her er i al beskedenhed den største økonomiske vækstmotor, vi har registreret nogensinde. Hvorfor er det ikke blevet til noget de foregående 40-50 år? Fordi der er netop en masse tekniske vanskeligheder. Der er en masse kulturelle forskelle mellem, hvordan man sælger og producerer varer i USA og Europa. Det skal jo ikke... Det er det, jeg kraftigt været mig imod. Fordi jeg tror, uanset du prøver, Søren, at sige, at det her det giver noget, så tror jeg, alle, også på venstrefløjen, erkender, at selvfølgelig giver frihandel der vækst. Det har man set, der kan man, det kan man dokumentere med de hidtidige handelsaftaler. Må jeg bare nævne den, Europa har lavet med Sydkorea, som satte en ny norm. 20 milliarder euro bare det første år i ekstra handel. Det er åbenbart. Det er jo derfor, alle seriøse og ansvarlige politikere går ind for det. Det, der så har problemet, er selvfølgelig, at der er en masse forhandlinger. Selvfølgelig er der masser af forhandlinger. Når man ikke har kunnet blive enige i 40 år, så er det fordi, der er en masse ting. Der er klorkyllinger, der er GMO, der er den her særlige domstol ting. Så ja, det er jo forhandlingsstof. Det, der sker lige nu, det er, at der er en masse mennesker, inklusive Søren og Hans, som forsøger at stikke kæppe i hjulet på den forhandlingsproces, som møjsommeligt er blevet etableret på allerhøjeste måde mellem Obama og den tidligere kommissionsformand Barroso, fordi at det selvfølgelig har været vanskeligt alle de her år. Jeg sætter min lid til, at man økonomisk og politisk kan blive enige om det her, sådan at vi kan få skabt millioner af arbejdspladser. Vi taler alene i Danmark om 27 milliarder. Vi taler om 15.000 ekstra arbejdspladser om året. Det er konstaterbart. Det er dokumenterbart, hvis man ser tilbage i tiden. Vi skal have sådan en aftale. Det vil være et kæmpe skridt fremad. Meget mere end det, vi sidder og råder med i Folketinget, vil det skabe arbejdspladser. Jeg vil godt lige sige noget her, ikke? Fordi hvor dokumenterbart det er, det er jo altså til diskussion, der er igen her. Er der noget lidt større, siger, der er dokumenterbart? Vattenfalls sag mod Tyskland, det er da fuldstændig dokumenterbart. Men det, som jeg hæfter mig ved, en af de ting, som jeg personligt hæfter mig ved, det er, at det her, det foregår i det skjulte. Nej, altså. Nej, prøv at høre, det er den værste. Det er den værste, vi gør det nu. Og det ved vi jo til at starte med. Du læser alt for meget information. Prøv at høre, der kører der en blev kampagne. Der blev lækket nogle forhandlingsdokumenter. Nej, det der lækket, det er der interesseorganisationer, der lækker ting. Det har været den mest trans... Det ved jeg tilfældigvis noget om. Jeg har fulgt handelsforhandlinger en lang overrække. Det her har været den mest åbne og transparente forhandling nogensinde. Hvorfor? Fordi vi lever i 2015, og fordi folk som dig bliver ved med at sige, at det her er det mest lukkede, nogensinde har oplevet, og bliver ved med at lave en... I talesætte det som om, at ting bliver lækket. Prøv at høre, det her er en nøje tilrettelagt kampagne, som består i, at man... Jeg mener, alle de politikere, jeg har snakket med, også i Europaparlamentet, der sidder og følger de her forhandlinger, de her gør enormt meget ud af, hvor transparent det skal være. Det har aldrig været mere transparent. Kan du fortælle mig, hvilken handelsforhandling tidligere i historien, som har været mere transparent det her? Det har været normen, at man ikke talte om de her ting. Det var noget, man ordnede mellem handelsministerne. Det har været, om man så må sige, udenrigspolitisk stof. Nu er det så blevet, for første gang nogensinde, blevet en folkelig sag, og vi debatterer det, så rodene dukker. Så du kom ikke med den der myte om, at det er det mest lukket. Tværtimod, det er det mest åbne, vi nogensinde har oplevet. Altså, forhandlingsmandatet var hemmeligt. Og forhandlingsmandatet var hemmeligt, og det, der var begrundelsen for, at forhandlingsmandatet var hemmeligt i sin tid, det var jo, at det, ellers ville man give amerikanerne for gode kort på hånden. Det er forhandlingsteknik. Så var det bare det, at vi via Snowden afsløringerne kunne se, at amerikanerne kendte det udmærket, fordi de aflyttede EU's repræsentation i Washington. De havde kendskab til hele møget. Det er spion, så dem, det var hemmeligt overfor, det var de politikere, som i sidste ende skal afgøre det. Jeg siger bare, den type af måder. Den er gammeldags, Morten. Du snakkede informationsfrihed før, pressefrihed osv. Vi skal vores åbne samfund, lad det også gælde handelsforhandlinger. Jamen, jeg er fuldstændig enig, og jeg må bare konstatere, når I to ved så meget, som I nu står og postulerer, ved, så er det fordi, den her proces har været åben. Hvis det havde været de gode gamle dage, så havde I intet vidst på nuværende tidspunkt. Så er det fordi, det er blevet lækket, ja. Det er jo sådan, at journalister, som skal have aktindsigt det her, det foregår i et rum, hvor man ikke kan tage kopier, og det er ikke til referater. Jeg siger ikke, at det her kan blive bedre. Prøv at høre jer. Jeg prøver bare at sige, at hvis du skal relativisere det her, så er du nødt til at erkende, at det aldrig har været mere åbent. Det er ligesom start, det er som udgangspunktet, og så må vi tage den derfra. Jeg siger ikke, at processen kan blive bedre. Næste gang, man laver en handelsforhandling med Kina, så vil man formentlig blive endnu mere åben, hvis ellers kineserne tillader det. Ikke? Godt. Jeg går til at spørge Søren Søndergaard, fordi fagforeningerne, de bakker jo faktisk op omkring det her. Er nogle fagforeninger? Altså min egen fagforening, Dansk Metal, er meget begejstret. Var det i hvert fald i starten og gentog de der, udtalelser om, hvor mange tusind job det her det ville give. Men dybest set ved man det ikke. Det man kan konstatere, det er, at efter alle solemærker at dømme, så vil det her føre til social dumping også. Men nu kan vi jo lige se, altså det interessante er jo, hvilket job. Altså er det fuldtidsjob?
Er det job på ordentlig løn og arbejdsvilkår? Det er jo det, der er interessant, og det er klart, at denne her åbning, den øger jo også risikoen for social dumping. Det vil sige, at man via billig arbejdskraft i USA, som for eksempel kommer ind fra Mexico, via meget svage fagforeninger, via meget kort ferie osv., kan begynde at konkurrere på nogle parametre, som vi ikke synes, man skal have lov at konkurrere på. Vi skal blandt andet konkurrere på folk, som ikke har nogen, stort set ikke har nogen ferie, eller har en meget kort ferie. Det er klart, den form for social dumping, den støtter vi ikke. Jeg tror, nogen, der sidder og forhandler. Jo, men det er jo det, der bliver resultatet. Altså, man kan jo ikke bare se, hvad alle de pæne ord siger. Okay. Man skal også vurdere, hvad bliver resultatet. Ja, jeg synes, den her diskussion med al tydelighed viser, at vi har en fremadrettet, progressiv tilgang til det her med, hvordan man får skabt bedre forhold, og så har man en reaktionær tilbagevirkende holdning til det, der handler om, at alt skal blive, som det hele tiden har været, og enhver tilløb til nyt, for eksempel en forhandling om en handelsaftale med amerikanerne, kan man losse problemer op foran, sådan den aldrig bliver til noget, og hurra for det. Men jeg spørger bare, hvad er alternativet? Vi befinder os i en af de største økonomiske kriser, Europa nogensinde har befundet sig i. Vi skal videre, vi skal finde løsninger. Når der så viser sig en historisk chance for, at vi rent faktisk kan få noget mere handel i gang med amerikanerne, så kaster man sig over suppen og hiver rundt i hårene for at finde ud af, at man ikke kan forhindre det på en eller anden måde, for at få den der, fordi man ikke kan lide amerikanerne. Prøv at høre, vi er i en situation, hvor vi skal finde nye løsninger. Endelig er der en mulighed, og den synes jeg, man skal udnytte. Godt. Det er også de amerikanske fagforeninger, der siger nej, så det... Godt. Vi når ikke til enighed her omkring det, i hvert fald. Jeg håber dog, at I seere er blevet lidt klogere på, hvor I skal sætte jeres kryds. Det var alt, hvad vi havde i det her program. Tak fordi I kiggede med.